skal vi til Afrika med kronprinsesse Mary. In what range and would it kill people? If you're anywhere within 25 meters of that when it goes off, you're going to get fragmentation. Lethal. The most thing I have to do is to show them love. Det er tidlig morgen, en lille land i det nordlige Uganda. Kronprinsesse Mary er ude på sit første job som protektor for dansk flygtningehjælp. Et job, der vil bringe hende tæt på ofrene for en af de mest blodige konflikter i Afrika. Det er deres første rejse i felten med dansk flygtningehjælp. Hvorfor har de valgt at være protektor? Fordi de gør en imponerende stykke arbejde for flygtninger og internt fordrevet i 30 lande faktisk. Og det der indsats vil jeg gerne bidrage til. Vi skal ud og flyve med de her to små fly til byen Moyo, som ligger tæt ved grænsen til Sudan. Her forsøger man at hjælpe nogle af de 10.000-vis af børn, der er blevet bortført og brugt som børnesoldater. Helt op med grænsen der. Uganda ligger i det østlige Afrika, klemt inde mellem nabolande som Sudan og Rwanda. Den tidligere britiske koloni fik sine grænser ved, at kolonimagter tegnede streger på et kort, og på den måde blev stammer blandet på kryds og tværs. Det har ført til mange konflikter og en 20 år lang krig, som først sluttede med en fredsaftale sidste år. Men mange frygter, at freden er skrøbelig, for den hviler på en aftale mellem regeringen og en brutal og uforudsigelig oprørsleder. En leder, som har bortført og mishandlet de børn, som kronprinsessen er på vej for at møde. Søster Pasquale Nena er leder på børnehjemmet her, som tager sig af krigsramte børn og unge. Sammen med tre andre nonner hjælper hun hjemmets 79 børn. De er alle mærket af den lange krig, som har gjort dem til forældreløse og flygtninge. Most of them are traumatized because their background, some lost their parents, others were taken in the bush by the rebels. They come back completely destroyed. Børnehjemmet blev selv ramt en nat for 5 år siden, da oprørsmilitsen trængte ind og bortførte 16 af hjemmets børn. En af dem var den dengang 12-årige James Wani, som lå og sov i sin seng. They started beating the children. At that time I was asleep. And then I wake up on that very night. I found myself alone in the room. So the rest of the children ran away. Then from there they caught me and tied my hands with the rope. From there now they started taking us to the bush. James Wani blev bortført og tvunget til at være børnesoldat. Ligesom 10.000 andre børn blev han mishandlet af oprørshæren og sat ind i kampene i det nordlige Uganda. I was ordered to kill. If you don't do what they say, you will be killed. I feel really very bad because it is painful when you see the blood of somebody pouring down like that. I feel very bad. Why was I
why was I born? Is ever the question. African child treated as a slave. Ever been overloaded like a donkey. Ever worried of life. Daddy stood up and sang the song, in Uganda we should have peace and war no more. And then et barn i gang kom frem og fortalte deres historier om at være vækket midt om natten og være banket over hovedet og taget fra sin seng og skulle marchere. Det er ikke noget, vi kan forstå, at hvad det må være tanker og det må sætte i gang. But not 13 af de 16 bortførte børn flygtede og fandt gennem årene tilbage til børnehjemmet. De sidste tre ved ingen, hvor er, for de er ligesom tusinder af andre børn forsvundet eller stadig i kløerne på militsen, ligesom James Wani var i mere end 2 år. Yeah, I think when sometimes I lie down on the bed, I just see the pictures of those whom we kill in the bush. They work with the animals. Børnehjemmet forsøger nu med dansk støtte og omsorg at give børnene en uddannelse og gøre dem i stand til at klare sig selv fremover. That's great. You know, working with the children, the most important thing I have to do is to show them love and patience and even mercy, because these are problem children. They're not normal children. So if we don't show them love, we don't forgive them, we don't have mercy, they cannot be happy. Because some of them are traumatized. Det er ikke til at forstå, at en bevægelse kan komme ind og køre igennem med børnehjem og tage børn fra deres seng. Så børn bliver til slave og børnesoldater. Det er ufatteligt. And what about your hopes for the future? What would you like to become? A doctor. A doctor? Yes. And you have to study very hard. Yeah. There's high aspirations. It's great. Why would you like to be a doctor? Because I had a lot of suffering. So I have to settle my life in future. Det ufattelige var, at de har været igennem, og det skabende, der har været delt til dem. Men i dag kunne vi glæde os over, at de lever i et hjem, som viser sig at have omsorg, og giver dem alle de nødvendige behov, de skal have. Princess is the wife of the prince. Princess is very beautiful. A princess lives in a big house. A princess wears a crown. Det er altså ikke yndige prinsesser, der præger Ugandas historie. Den er fyldt med mænd som diktatoren Idi Amin, der rystede verden med sin brutalitet i 1970'erne, hvor op imod 250.000 mennesker forsvandt. Og Joseph Kony, den mindst lige så blodtørstige leder, som står bag Ugandas mange børnebortførelser. Det er ham, der leder militsen med det misvisende navn Guds modstandshær. En milit, som den dag i dag stadig kidnapper børn, men nu bare på den anden side af Ugandas grænser i landet Congo.